Det er torsdag den 31. oktober 2013, og vi er på vej op i Mols Bjerge, den udyrkede del af fænomenet Nationalpark Mols Bjerge, som er et område, der tidligere var fredet, men nu er blevet udnævnt til en nationalpark, som egentlig bare betyder, at der er sat mere system i at gøre området offentligt tilgængeligt og at lave naturpleje af forskellige art. Egentlig bare dækker sådan over noget lidt stikigt, der handler om, at sådan er det måske i dag. Frygten er, at fra nogen side, at det sådan handler om salami-metoden, hvor staten gradvist vil udvide det her nationalparkbegreb til at snuppe ejendomsretten fra dem, der har ejerforholdene omkring parken. Men det er, hvad skal man sige, spekulativt, men trods alt alligevel den frygt, der ligger i det. Men altså, vi skal op og se på et område, som er rigtig godt at gå ture i. Også på sådan en blæsende sidste efterårsdag. Der har vi så tre høje, som vi ikke tager op på i dag. Dels fordi det er et meget kendt udsigtspunkt, som man kan have brug til en anden gang, og dels fordi det blæser en hel vulkan. I stedet for, så vil vi køre mod vest, ned mod Vistoft, og se om vi kan finde en listig vej ind i området, der hedder Mols Bjergevej, som ikke er så kendt. På vejen op mod Trehøje kørte jeg så i vestlig retning mod Jylland af Tokkerbovej. Og Tokkerbovej møder Mols Bjergevej nede ved landsbyen Vistoft, som man kan se ude i det fjerne. Jeg nævner Vistoft, fordi Vistoft er en anden måde at komme ind i området på, som kan findes på et kort. Og Mols Bjergevej er en fin lille, ikke så kendt vej i området, der leder ind til dels en fin køretur og også nogle rigtig gode gåture, hvis det er sådan, at man får stillet bilen. Det her, det er retning mod vest, mod Jylland, hen over Aarhusbugten. Her kommer så et af de mere skovklædte partier i Mols Bjerge. Og her bevæger vi os så ind fra det mere dyrkede til det mere slette og skovprægede område, hvor der ikke er egentlig et landbrug. Det er torsdag i dag, og i mandags der fik vi det, man kunne kalde århundredes storm. Orkanagtigt. To mennesker er blevet dræbt i Danmark, og er temmelig mange kvæstede. Og her på Mols Bjergevej kan man så se resterne har stadigvæk nedfaldende grene. Det er begrænset, hvor mange biler, der kommer her på den her tid over. Videre op ad Mols Bjergevej. Her står vi over for det største dødishul i Mols Bjerge. Et kæmpe grusgravlignende hul, som man jamen ikke rigtig fornemmer dybden af. På kameraet, det går altså bare nedad her. Dødishullet opstod, da isbræerne dækkede hele området her, og så trak sig tilbage, og så var der nogle isklumper. Enorme isklumper, der så blev liggende tilbage, og som blev dækket af grus, som så først smeltede senere, og når de så smeltede, jamen, så klapsede gruset og sandet ned i det hul, som den smeltede is efterlod, og dannede så sådan et grusgravlignende hul som det her, som der faktisk er mange i Mols Bjerge, og det siger noget om den geologiske dannelse af området. Det har været nogle kanter af isbræer, der har ligget og pløjet frem og tilbage her og skabt de her småbakker og lidt større bakker, som kendetegner Mols området, som jo også kendetegner Djursland fra Rønde og så helt ned mod syd til Helgene. Cirka en fjerdedel af Djursland er det her meget karakteristiske bakket landskab med bugter og vige i
havet. Istidsskabt. Bræerne har pløjet jorden eller gruset sammen og lavet bakker og dødishuller og smeltevandsdale. Noget, der er meget kendetegnende for området, og også grundlaget for, at der meget tidligt blev lavet fredninger, og siden også er kommet en nationalparkoverbygning for området. Man er super tør at gå ture i, og speciel natur. Her er der rester fra stormfaldet i mandags. Fyrtræ, der væltede ind over vejen, som er blevet fjernet nu. Jeg snakkede med en skovarbejder i går, der sagde, at ca. 30% af lærketræerne i det område, han gik i, var væltet under stormen. Æbeltoft halvøen var ifølge et vejrkort noget af det, der var temmelig hårdt ramt på de her kanter. Ellers var det det sønderjyske, der fik rekordvinden. Der har aldrig været målt så høje vindhastigheder i Danmark, omkring 253 meter i sekundet, svarende til omkring 180 km i timen. Men der er også sket ting og sager her. Synes, det er en fuldstændig sund fyrretræ, der er knækket. Roden er blevet stående, men det er knækket i en par meters højde her. Og sammen gentager sig, hvis man går lidt ind i skoven. Er der et birketræ, der er væltet med roen. Og endnu et fyrretræ her. En rød stup ligger der. Er der et, der er blevet stående, men som har fået et nådestød. Træet er simpelthen flækket i midten. Står her med en skæv vinkel. Lærkeskov, der er intakt. Det er sådan typisk et sted, hvor der er lavet en rydning, der er fældet noget træ. Så er der blevet vindåbent. Og så at de træer, der står tilbage i vindretningen, ekstra sårbare. Den her rodstub, den er over 2 meter høj. Lige er blevet drejet op. Hvis man er interesseret i at lede efter stenalderredskaber, kunne det være et flinteflækker, så noget kunne det jo være et fornuftigt sted at lede. Men det har bullret og braget mandag eftermiddag omkring ved 18-tiden var det værst. Og det er simpelthen gået ud over de her træer. Men ellers dejligt landskab at gå tur i, og fint småbakket noget. Og også et område, hvor der kan plukkes svampe. Her er der faktisk tykt med nogle svampe. Jeg mener, om jeg er ikke helt svampekyndig nok til at vide, om det her det er spisesvampe eller ej. Men forekomsten her viser der i hvert fald, at der er et potentiale for
for svampe i de her skove. Det er en rydning, hvor der er lavet flis. Og det passer åbenbart de her svampe rigtig godt. Ellers kan man altid gå efter rørhatte-typerne. Men det gælder om at komme, altså få stillet bilen. Bilen den står 50 meter herfra. Og nu er man allerede ude i sådan et område, hvor man siger, ej, hvad sker der nu, hvis jeg går lige 100 meter ekstra? Hvad vil det så dukke op af udsigter eller overraskelser? En væltet lærk her. I de der karakteristiske bakker, der giver området sin charme og sit præg. Vi ser en meget skovrig del af nationalparken. Og det der mestendels kendetegner den er faktisk forsøget på at lave de åbne drev. Sidste stop på Mols Bjergevej. Her ser vi den der åbne overdrevs landskabstype, som man gerne vil have i store dele af området her. Sådan en slags parklignende enge med enkeltstående træer, hvor der er græsning til dyrene, og hvor det ikke mindst er vældig fint at gå ture, hvilket jo er en god ting, hvis man er på udflugt. Selve naturtypen her, det er også sådan lidt en efterligning af den måde, man mener, landskabet så ud efter, at isbræerne efterlod området. Sådan tundraagtigt med enkelte hårføre træer, enebær, noget birk, som jo også er en polar landskabstype. Og samtidig er det også en anden landskabstype, sådan en udhungret overdrevs landskabstype, der handler om et landbrug, hvor der har været afgræsning uden gødskning, og hvor den sandede jord her er lidt udmarvet, sådan at det, der egentlig bedst kan gro, er hedelyng. Det, man ser i forgrunden her, iblandet græs, godt nok. Grunden til, at man ligesom kan lide, eller hvad skal man kalde det, favorisere den her type landskab, det er jo selvfølgelig fordi, at en stor del af Vestjylland var hedelyng i sin tid. Sten Stensen Blicher har jo skrevet digter om heden, og det indgår i den danske selvopfattelse og kulturarv. Og det indgår som end også, at Dalgas havde et motto om, hvad indad, hvad ud af tabe skal indad vindes, i forbindelse med, at Danmark mistede noget af Sønderjylland i 1864. Så kom Dalgas ind og siger, jamen, så må vi opdyrke heden i stedet for at gøre den til ærland. Og i vores økologiske tidsalder og naturorienterede tidsalder, jamen, der ser man Dalgas i et andet lys, som en, der egentlig har ødelagt en masse natur. Men, altså det vil sige nogle, der er en strømning i den retning. Og det er også en grund til at forsøge at favorisere den der hede type landskab. Det, der så er det irriterende, kan man sige, det er, at det generelle næringsindhold i jorden, muligvis på grund af tilblæsning af næringsstoffer fra dyrkede marker, er så højt, at det er svært for lyngen ikke at blive udkonkurreret af græsser. Og det, der jo også er problemet her, det er, at hvis man bare efterlod den her naturtype, jamen, så vil den springe i skov. Så der skal en aktiv indsats til, enten ved afgræsning fra dyr, eller ved at folk går og fælder buskene og træerne, til at man får den her udhungeragtige tundra landskab, som jo har sin charme. Men altså, som i dag må sige, så være kunstigt skabt. Slut fra Mols Bjergevej, en af de mindre kendte, men absolut spændende og charmerende ture i Molslandet. Kør ind med bilen og stille et sted og gå en tur.